Så lad os lave en video om den her motor. Jeg ved ikke, om jeg har gjort det på dansk. Men det er sådan, at jeg sådan ikke sådan lige mærke til, at det her det er en 2-cylinder. Det er en 2-cylinder med 4-taks motor. Det her er en, den her lille video om, det er en 1-cylinder 2-taks motor. En 1-cylinder 2-taks, det er nok, man bruger sådan en måske på en lille motorcykel. Så sådan en type motor her skulle være mere økonomisk. Det er 2-cylinder 4-taks motor, den skulle være mere økonomisk. Altså brændstof økonomisk. Den udnytter benzinen er bedre. Så det bliver brugt til forskellige ultralangfly. Den vejer så 50 kg så. Vejer 55 kg med elektrisk starter og udstyringssystem og alle mulige andre ting på. Den er så 56. Den tror 56 heste den. Og så kan den øde lige 60 heste i 3 minutter. Altså den kan lige give 4 heste ekstra, det lyder da godt ikke så meget. Altså når man laver take-up, så kan man give den fuld skrue 3 minutter der, så lige giver noget ekstra heste. Altså det er jo ikke særlig meget fra 56 til 60. Det er ikke særlig meget der, men det kan den så. Så du kan se, den vejer 55. Men altså 55 kilo kan man få 2 af den her. Den vejer 21 kilo med tilbehør. Den vejer 14 kilo uden noget på. Så man kan så få 2 gange 30 heste her. Man kan få 2 motorer på flyet. I stedet for en motor, nu er lige lukket ned. Nej, for som en, i stedet for en motor bagpå. På det der 56 heste. Så en motor. Jamen, så kan man putte 2 motorer på. Putte 2 gange 30 der på vingerne, så får man sådan et 2-motorsfly. Så man ikke har nogen motor der bagpå. Så det kunne man også gøre. Så man kan også putte sådan en 30 heste bagpå. Og så putte 2 gange 10. Man kan få sådan nogle mindre motor. Og de der Hirtz, som blev det der lavet video om. Jeg har ikke søgt så meget på det. Det er det der HKS. Jamen de har simpelthen en webside der. Så det er en japansk motor. Og hvad hedder den her HKS 700i. Den findes også i en T-turbo. Og den er selvfølgelig tungere. Tungere, det giver så, jeg ved ikke hvor meget det var. Det var 77 heste, giver den på så 83 heste mere. Så en turbomotor. Og sæt. Så engelsk. HKS. Så er det ikke dem, skulle sidde og klo. Produkter. Turbomotor. Aero, det ved jeg ikke, engine. Laver en komplet motor. Nå, det er en 700 og E eller sådan. Så, den er ikke der, jeg gider ikke at råde rundt.
Så lad os bare lukke med, jeg skal ikke købe sådan en motor der lige nu. Så, men altså, man får et meget mere sikkert fly og putte to motor på. 2x30 heste der på et ultranok fly, altså bedre end en. En på 60. Det kan godt være, at den bruger lidt mere brændstof, det gør det sikkert. Så skal ikke gælde, så kan Splimerack slå ihjel. Blækket slår ihjel, så får en motorstop eller en åndsvært sted. Så skal man ikke lave en nødlanding, fordi man kun har en motor, den er på.